Hej alle sammen, velkommen til jeres nye favoritferiested. Velkommen til Mermaid Beach Resort, jeres oase midt på Yumchin Beach. Drømmer I om en afslappende ferie med smukke strande, venlige mennesker og en fantastisk stemning, så har I fundet det helt rigtige sted. Yumchin Beach har en meget roligere atmosfære end det livlige Pattaya, men er lige så smukt. Her kan I nyde det bløde sand, tage en dukkert i det vand, eller bare slappe af i skyggen med en kølig drink. Og til alle jer danskere derude, Yumchin er super populært blandt danskere. Her er masser af hyggelige danske restauranter. Lige fra smørrebrød til frikadeller, stemningen her er helt unik, fyldt med søde mennesker, både lokale og rejsende, som alle nyder den afslappede atmosfære og de smukke omgivelser. Er I klar på eventyr, så er der også fantastiske øer lige i nærheden, hvor I kan snorkle, sejle eller bare slappe af i den smukke natur. Kom og oplev Yumchin Beach på sit bedste, og lad os forkæle jer på Mermaid Beach Resort. Vi glæder os til at se jer.